If it's the last thing I'll ever do, but now it's R.I.P. because it's over and you're dead to me. Velkommen tilbage til episode nummer 4 af LeQuest UC. Stadig ikke for nogen teammate. Prøv at se om vi ikke kan lave en anvil. Jeg tror faktisk også vi har lidt ekstra iron. Det er altid noget. Vi skal have nogle crafting tables. Det her smider vi væk. Har vi ekstra? Vi har ekstra kul, fordi så kan vi lige så godt bare lave nogle fakler. Det det der skal vi have væk. Og så om vi kommer til at bruge det der. Jeg tror jeg sgu ikke. Det fylder bare inventoryet. Vi kan ikke enchant det nu vel. Bane of Archipels, vi kunne godt, men skal vi ikke tage en powerbow? Ah, skal vi ikke vente med alt det her, fordi det fylder bare i inventoryet, synes jeg. Ah, det gør vi. Boom. Okay, vi skal have vores inventory sat ordentligt op. Vi skal have det her. Jeg skulle så meget lave en lavespand. Okay, vi har ekstra. Vi har ekstra. Laver en spand. Laver en lavespand. Eller i hvert fald en spand. Så når vi finder noget lave, så snupper vi det. Og det gør vi. Og det gør vi bare. Bøgerne sætter vi heroppe af. Fordi så kommer vi ikke til at forveksle dem med noget andet. Blocks herover. Mad. Det skal vi sådan set have hernede. Våben herover også. Chant. Ting herover. Pil her. Og vi bliver nødt til at have det der kul. Okay, jeg skal huske at skifte til sværet. Nå da. Okay, nu kan vi godt lide. Vi kan enchant. Okay, vi gør det her, ikke også? Power. Perfekt. Så bum. Sharpness. Det kan vi ikke bruge til så meget. Protection. Okay. Nej, rip. Okay. Vi kan i hvert fald få prop på noget af vores gear. Det vil vi rigtig gerne. Vi laver en anvil nu. Bum. Og bum. Bum. Jeg ved godt, om min kommentar i dag ikke lige on point, fordi jeg skal virkelig concentrate. Hvad siger vi? Den her. En prod. Sgu ikke helt dårligt. Hvad havde vi ellers? Noget power? Vi vil gerne have en power 2. Det ville faktisk heller ikke være helt dårligt. Power 2. Kan vi komme? Havde vi en power power? Det havde vi ikke. Power. Vi burde lige få en enkelt power. Og så kan vi sige power. Power. Power 2. Så kan vi få power 3, når der er. Okay. Okay. Hvad skal vi have her? Der skal vi rigtig have gabbles. Men det har vi ikke. Så vi sætter nogle blocks. Okay. Tid til at gå op. Skaff nogle æbler. Der sætter vi øksen i stedet for så. Skal have alting med her. Iron battle axe. Ej, skybasen. Oh. Sepp er vist ved 0-0 om der omkring. Det kunne godt være, at jeg skulle... Men jeg ved ikke, om Sepp er med et team. Om han er på et hold. Det er jeg bange for. Det er så træls, jeg ikke har fundet nogen. Ej, nej. Okay, hvad er min kort scene? Ja, okay, tæt. Og nej, spirit død. Ikke nogen i nærheden, ikke nogen i nærheden. Jeg burde virkelig. Okay, hvad var det, vi sagde? Jeg skulle have opskaffet nogle æbler. Okay, jeg skal længere væk, før jeg skaffer nogle æbler. Det kan jeg godt sige, at jeg er alt for tæt på 0-0. Men så igen, jeg bliver nødt til at gå herover. Jeg går ind i den skov herover, hvor jeg startede. Jeg tror, det er fint. Ikke så godt at være ved villagen nu. Ikke så godt. Har jeg faktisk ikke noget healing lige nu, så det er faktisk virkelig dårligt, jeg er her. Oh. Flere pile. Vi skal have noget mere mad også. Kan vi godt spille uden mobs næste gang? Der har faktisk ikke været noget PvP nu. Okay, og nu er det altså over at have nogle æbler. That's what I think. Okay, ser ikke nogen. Okay, lad os chop nogle trees. Okay, vi skal have nogle æbler, og det kan kun gå for langsomt. Og hvad kan vi smide ud? Fjerde skal vi sådan set bruge. Ej, når jeg kun har en, så er det ikke worth it. Er der ikke noget, jeg kan smide ud? 9 cobblestone. Det behøver vi ikke. Okay, skal jeg stadig holde øje med, at der ikke er nogen, der kommer og backstabber mig midt i det hele. Vi skal have crafting tables klar. Kan vi ikke det?
Vi kan crafting table klar. Sætter et der. Nogen i skybasen. Han er sikkert ved 0-0. Jeg er bare bange for, at han har en teammate. Kom ud. Åh, for pokker. Jeg skal bare lige have noget healing. Okay, alene. Han lyder til at være alene. Ja, okay, han er alene. Jeg, det er lige før, jeg siger, at jeg bliver nødt til at gå derover. Så kan jeg gå over og skaffe nogle æble. Nej, bare lige et æble. Jeg skal bare have et gap. Jeg håber virkelig, at også alle de overholder reglerne og sådan noget, fordi det ville være pisse træls, hvis man, hvad kan man sige, tabt. Eller bare ikke vandt på grund af andres bekostning. Der. Ikke fedt. Og kom nu. Ej, jeg vil gerne over team med Sepp. Han skal hun bare alene. Åh, hvad gør jeg? Jeg går over. Jeg går til 0-0. Let's go. Ikke nogen apples. Nej, jeg vil bare gerne have et æble. Kom nu. Et æble. Come on. Turn the radio on. For pokker. What to do? Bare, jeg skal have et æble. For helvede. Jeg skal have et æble. Men så igen, hvis jeg havde... Okay, jeg tjekker. Er der ikke noget æble, der er droppet? Nobody knows dem her. Seriøst. No. Come here to me. Apples, please. Jeg skal bare bruge et æble, så er jeg glad. Are you kidding me? Det er et æble, vi snakker om. Det er fucking et æble. Come on! Det er et æble! Oh my god. Jeg har virkelig ikke held med det her. Åh nej. Ikke fedt. Åh, helt ærligt. Jeg kan heller ikke bare stå her hele tiden. Øj, vi går over og piker. Og ellers så løber vi igen. Vi har burpil. Det er ikke så meget det. Det er bare det med, at vi ikke har noget healing. Det gør mig ikke særlig tryg. Okay, nu er jeg gået lidt væk. Så nu tror de ligesom, jeg er gået, og så er der en masse æbler nu. Kappa. For helvede. Kan vi ikke lige gå og smadre nogen? Og så lige rainer for et æble. Nej. Okay. Så det kan være, at Sepp han har nogen. Jeg bliver nødt til at finde Sepp. Sepp, where are you now that I need you? For pokker. Mad. Okay, jeg skal have noget mad. Jeg er virkelig ikke effektiv nu. Okay, koncentrer dig på her. Vi går op til de her tre her. Fordi de vil gerne. De er ikke lige så onde som dem hernede. Og så smelter vi noget mad. Imens det er, at vi hugger nogle træer og får nogle æbler. Nej, der kommer ikke nogen. Ikke ud over Sepp, der meget gerne må komme. Han skal i hvert fald, han var alene, så vi må håbe. Vi må håbe. Ellers så er det jo bare nu, at... Åh, æble. Se, de er meget bedre, de her træer. Hej.
Okay, jeg kan mærke, at jeg skal tættere ind af. Okay, nu har jeg tingene. Okay, jeg faktisk heller ikke sådan der. Okay. Jeg har et gabbet, hvis vi møder nogen derinde. Jeg vil gerne møde Sepp. Sepp. Sepp, hvorfor er jeg stadig alene? Ikke fedt at være villagen, så vi tager lige lidt high ground, hvis det var, at vi lige skulle møde nogen her. Det ville være knap så fedt. Okay, så er det egentlig ikke bare den her vej. Bare. Der var heller ikke noget lava, vel? Nej, så bliver nødt til at bruge flint stil. Ej, jeg tror også bare... vi må finde noget på vejen. Okay, det er Sepp. Det er Sepp eller intet. Alt eller... Nej, Sepp eller intet. Ikke alt eller intet. Sepp eller intet. Okay, we got this. Jeg skal passe på med at blokke mig med skjoldet. Jeg er ikke tryg ved at være i skoven, og nu begynder det også at blive nat. Ikke fedt. Okay. Jeg går herop. Men der så er nogen, der ser mig nu. Så håber jeg, det er Sepp. Jeg skal egentlig bare gå den her vej nu. Nå. Okay. Jamen, det er det, jeg kalder rip. Hvorfor er jeg stadig alene? Sepp! Min ven! Jeg kan ikke sige andet end Sepp lige nu. Okay, han har løbet og glemt det. For han er low. Hvor er sep. Nu begynder det at blive nat. Ikke tryk ved det her. Okay, der er noget derovre. Okay, concentrate. Okay, hvis du ser nogen, så løber du. Det er det første, du gør. Kig til alle sider. Fucking for. Der er nogen, der sidder inde i træerne og venter på, at jeg kommer ud her. Det kan jeg godt mærke. Nej! Sepp, hvem døde han af? MC Kid på! Okay, den eneste måde... Jeg tager til nettet. Okay, ses. Der er nogen, der har været der. Jeg går den her vej. Okay. Jamen, det var mit eneste håb, Sepp, tror jeg. Fordi det så ud til, at Jinx og jeg stod sammen, så er der kun Bise, Fred og MC Kid på tilbage. Okay, så den eneste måde, jeg skal kunne vinde nu, det er at tage nettet. Så det vil jeg gøre. Jeg vidste, det var ordet for at tage obsidian med. Okay, det var bare et får. Det er jeg overbevist om. Okay, jeg må ikke trappe den. Jeg skal bruge noget lava. ASAP. Okay. Vi skal have nu en masse quartz. Det er jo seneste håb lige nu. Det er at blive stacked. Fordi vi har intet diamond armor. Og bise af dem, hvis de ikke har diamond armor, så ved jeg ikke, hvad der er galt. Nej. Er der ikke noget lava, bare lige der ligger? Ligger og flyder et eller andet sted. Fordi jeg vil gerne have deaktiveret portalen. Nej, umiddelbart ikke. Og jeg skaffer bare lige sådan, hvad er det? Små 10 levels eller sådan noget til at starte med. Så begynder jeg at enchant. Jeg burde nok gå lidt væk derfra, men stadig lige huske korts. Sådan der, bum. Korts. Hvis det virkelig skulle være helt galt. Den eneste måde, jeg kan vinde nu... Ja, jeg kunne godt forestille mig, Bis. Jamen, det eneste, der er tilbage, det er jo mig, Astrid og James er sammen. Så Bise, Fred og MC Kid på er sammen. Og jeg er alene.
kunne være nice, hvis jeg tog dem ud. Jeg skulle komme og clean up. Jeg skulle så meget komme og clean up. Jeg skal ikke ned til front, så det er en ting, der er helt sikkert. Åh, oh, nej, det er det samme lag, der derovre. Okay, okay. Vi skal have noget mere quartz, mere quartz. Quartz er vores liv lige nu. It's our road to survive. Og det vil være så dumt at gå derovre. Just saying. Så længe der ikke er nogen gas eller sådan noget, så er jeg sådan set det glad. Der er sikkert nogen, de er lidt mad over, at jeg er nedad lige nu. Nogle af spektatorerne. Men det bliver jeg nødt til. Åh, jeg var lige bange for, at jeg ikke havde noget træ, fordi jeg var alt om. Eller i hvert fald så meget, vi nu kan. Så der er vi sådan der. Hvorfor gjorde jeg det? Jeg skal egentlig bare enchant. Hvis jeg sværdet, det siger sharpness, så vi skal vi ikke bare combine. Hvad har vi at gøre med? Vi har... Nej, vi bliver nødt til at lige at gøre sådan her først. Protection. Sætter vi på vores bukser her. Prot. Hvor har vi noget prot? Der. Hvad kan vi nu? Smite 2. Overhovedet ikke worth. Så vi tager endda bare en bog til. Sharpness. Jeg kunne altså lave et vildt sharpness svær, men så igen. Jeg vil også gerne have fire aspect på. Knockback. Okay, skal vi ikke bare gå for sådan sharpness? Vi gør det. Vi laver sharp. Og så power. Sharp og power. Vi har ikke fire aspect, men det er fint nok. Så skal jeg bare lade være med at få dem tæt på mig. Okay, så skal vi til at mine igen. Nu skal vi til at mine igen. Jeg tænkte egentlig ikke bare stå der. Jo. Har dog kun et gabble. Det er en ting, der er lidt... Det er ikke så fedt. Okay, nu kan vi sådan så godt til det her frem. Smite-sværdet, det skal egentlig bare væk nu. Vi skal have nogle levels. Vi smutter lige op på de 8 levels igen. Så vi lige har noget at gøre med. Eller i hvert fald lige hugger lidt kort her. Hvad er vi i? Episode 5 eller sådan noget? Jeg er sgu ikke sikker. Jeg gider ikke samle den der op igen. Okay, mere quartz. Altså, jeg har ikke nogen stor chance nu. Overhovedet ikke. Den eneste måde, jeg kan vinde på, det er ved at clean up. Hvis vi alle sammen går i en fight. Og det tror jeg sgu ikke sker. Det skulle være meget tilfældigt. Og ellers så er jeg den første, der løber. Sharpness. Jeg håber virkelig ikke, at den breaker. Hvad skal vi sige? Sharp. Ej, hvor er jeg bange for den. Okay, 5. Den kunne godt... Nej, den breaker ikke nu. Det gør den altså ikke. Altså, inde på LaQuest, der kan min holde til meget mere. Er det ikke det samme? Det må det næsten være. Det er tæt på i hvert fald. Det må det være. Experience gained. Altså, de fighter ikke, så jeg ser ikke hvorfor I... Altså, jeg kan sige, jeg har lidt mere en undskyldning. De andre, de er et team. De har mere en chance, end jeg har. Ikke? Er vi ikke enige? Jo, ja. Okay, vi skal have lidt flere levels. Jeg bliver også næsten nødt til at have en lavesmand. Hvad fanden har jeg gjort dem så? Hvorfor ligger det derinde? Det er ikke fedt. Okay, jamen altså, for mig så må det godt gå lidt tid inden der vi fighter. Hvis de andre ikke fighter, så synes jeg da ikke, jeg har et krav på at gå tilbage. Hvis nu se, hvis vi laver sharpness 2. Sharpness 3. Men er det så ikke bedre, at vi gør sådan her. Og så skal vi bare lige have. Kan vi egentlig ikke gøre det her? Okay, 5 levels. Okay, vi enchanter lige nu flere, bro. Vi skal have noget mere sharpness. Men er det egentlig ikke bare... Bum. Og så har vi... Ja, vi skal egentlig bare have en... Vi skal have 2 sharpness, bro. Men så igen, protection er også ret nok. Sharpness, perfekt. Okay, nu er det bare levels. Okay, levels. Åh, LaQuest, der er gået 80 minutter, hvad vil det sige? 6, det er en time. 6. episode, jeg kan godt vende med at kæmpe til 6. episode. Tak fordi I er så med, vi ses i næste episode. Hej, det er også.